Der er jo forskning, der viser, det kan du måske komme lidt ind i, Henrik. Forskning viser, at et rums arkitektur kan påvirke stresshormonet kortisol. Ja. Så måske skal du bare samle den op og prøve at sige lidt om, at det faktisk kan bevises, at arkitektur betyder noget for vores livskvalitet. Ja, det mener jeg. Altså, vi kan jo bare prøve selv. Altså, vi kan prøve at gå ind i en kirke. Vi kan prøve at mærke efter, hvilken effekt det har på os. Vi kan prøve at gå ind i et hvilken som helst rum. Og selvom man ikke, og det er jeg ikke, det skal jeg skynde mig at sige, er uddannet arkitekt, så kan jeg godt mærke arkitekturen. Alle kunne mærke arkitekturen, da man trådte herop. Det kan mærkes. Men kan det så også bevises? Og der er det jo altså sådan, at når vi laver undersøgelser som den her, og når vi støtter forskning i Realdania, jamen så ved vi fra studier oppe i blandet på Aalborg Universitet, at netop stresshormonet kan aktiveres af arkitekturen. Det kan sænkes, eller det kan hæves. Vi ved, at når vi taler skoler, når vi taler det, jeg kalder velfærdsarkitekturen, altså også vores universiteter og vores daginstitutioner og vores hospitaler, så betyder arkitekturen noget for det, man ønsker at opnå inde i bygningen. Mm. Vi ved også, at når vi spørger danskerne, om de har indeklimaproblemer, så svarer halvdelen, at det har de. Det kan være støj, trafikstøj, det kan være nabostøj, det kan være dårlig luft, det kan være manglende lys, det kan være you name it. Så derfor er der en meget direkte kobling til den måde, vi lever på. Vi bliver påvirket fysisk og sansligt af arkitektur. Så svaret er efter min mening entydigt ja. Altså vi gør jo det, vi spørger folk i vores undersøgelser om deres livskvalitet. Det kan man måle. Det har man også lavet tidligere. Trykfonden og Danmarks Statistik lavede en stor undersøgelse af det. Og vi er i Danmark, eller var det lykkeligste land. Jeg taler ikke om lykke, men det er jo sådan, man tit taler om. Finland eller Norge nu? Nu er det Finland jo lidt over. Men grundlæggende ligger vi rigtig godt. Vi er det land i verden, der har den højeste ensartethed i livskvalitet. Langt de fleste lande, de har sådan en eller anden form for timeglas, hvor det er meget ujævnt fordelt. Ja. I Danmark, stort set alle kommuner, folk er lige veltilfredse. Der er bare en lille tendens til, at dem, der bor på landet, rapporterer en lidt højere livskvalitet. Og i virkeligheden er det et paradoks, fordi vi ved, at jo højere økonomi du har, og jo bedre uddannelse du har, jo højere livskvalitet skulle du have. Og derfor skulle Aarhus og Odense og Aalborg og København skulle jo slå landdistrikterne. Alene af den grund, at her er pengene og de højt uddannede. Men det gør de ikke. Det er faktisk ude på landet, man finder det. De højeste selvopfattede livskvalitet. De bor jo også ude i naturen. Ja, så spørger man sig selvfølgelig om, hvorfor er det sådan? Det er jo mærkeligt, at vi alle sammen flytter herind. Altså, det man kan tale om, det er, og det, jeg kan også lige sige, det er et fænomen, man også har set i visse andre lande, blandt andet i USA. Der er det sådan, at livskvaliteten stiger op til 250.000 indbyggere, så begynder den at falde derefter. Det har jeg set som meget stor force for Aarhus, frem for København. Mm. Men at der ligesom er sådan et maks på den der kvart million, statistisk set. Men det, man taler om, der er den provokerende, det er, jamen det er jo fordi, ude på landet har de ingen ambitioner. Og derfor er de bare glade. Og det kan man sige, når du er inde i byen, så er du eksponeret for utrolig meget rigdom. Der er altid en, der har en bedre bil. Der er altid en, der har en smukkere datter. Der er altid en, der har mere succes end dig. Og det gør, at du hele tiden kalibrerer dit eget liv ned. Jeg tror faktisk ikke, det er det, der er forklaringen. Jeg tror, det er en anden forklaring, der er. Og det handler om, at det liv, man lever i de to største byer, det er særligt der, den er galt i Danmark, der er en høj balance. Huspriserne er meget høje. Mm. Man skal begge to være i arbejde. Når man først har skrevet under på slutsedlen, så er der ingen vej tilbage. Og det er lidt sådan, man kalder det trædemølle-teorien. Altså hvis du står på sådan et løbebånd, og du løber, så går det meget godt. Ja. Men hvis du bare holder et øjebliks pause, så ryger du ud bagtil. Og det er det, der sker, når folk får stress, eller man bliver presset over noget. Så længe det er dig, der rider med hesten, så kan du, det ved du, hesten er gæsten, så kan du ride rigtig godt. Men hvis hesten rider med dig, så falder du af, og så slår du dig. Ja. Og derfor ser vi inde i byerne nogen, der går fuldstændig ned med fladet. Mm. Vi kan faktisk se inde i byerne, at der er det ikke helt så lige, den måde, vi distribuerer vores livskvalitet på.
Og det er en udfordring i Danmark. Det er en udfordring for særligt de to store byer. Og så kunne kompensere det med andre kvaliteter.